Farming 2015. Var et godt spil. Rigtig godt spil. Men nu er Farming 2017 kommet ud, og man kan ikke se en skid, fordi at min fucking hoved er i vejen. Der er det lige herovre med dig, ikke altså. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg vil gerne have en eller anden weird kunk, og jeg kunne have mit kamera lige der, så det er jo perfekt. Nå, Farming Simulator. Jeg kan se Farming Simulator. Jeg købte det i går, men det er kommet. Jeg har ødelagt, tror jeg havde. Jeg preordrede det i går. Det var for sent, fordi jeg troede, jeg havde penge nok, hvilket jeg så ikke havde. Så det var ikke så godt. Nå, men jeg har det nu. Så nu skal jeg bare vente på, at det downloader, så jeg har valgt at stå op klokken fucking lort i nat for at downloade det, fordi det kommer ud i nat. Det er den 25. i nat. Så det bliver mega fedt. Jeg kan ikke vente. Men jeg har været inde og kigge lidt på tingene her. Lad os se her. Lad os lige gå ind på... lad os se. Farming Simulator. Bum bum bum. Nej. Hvad laver den nu? Farming. Hvad er det her nu? Han der. Der er kommet sådan nogle fede ting herinde. Seriøst, virkeligt, ikke? Hvis vi går ind, vi kan kigge, fordi Case har lagt nogle nye ud, som vi kan se. Der er kommet en gammel, som vi kan se, KCIH-maskine her. Jeg tror, det er noget, du starter med. Den synes jeg er ret fed at blive addet. Og det samme med den her, den er også blevet, det er også en ny maskine, der er blevet addet. Og det samme med den her, den har nu fået lavfødder og en forgrab her. Hvilket er meget rart, fordi det manglede vi faktisk sidste gang, vi havde. Sidste gang vi spillede Farming, så altså, det, så synes jeg er meget rart at have sådan en frontvægter på nu. Så det er i hvert fald noget af det nye, der er kommet for Case. Og så er selvfølgelig kommet noget Challenger, som er noget med lidt større udstyr, som vi kan se. Som jeg også glæder mig meget til. Og så Deutsch, fuck Deutsch, jeg hader faktisk Deutsch. Og Fendt, som vi kan se, er der også kommet. Jeg er egentlig ikke så vild med de maskiner, de har nu herinde. Som Fendt har lavet, men ellers så synes jeg faktisk, det er rimelig fedt. Og hvad der ellers kommet, der er jo JCB, som også, som usual, the things you know. Og så er der kommet det her, som we always see. Så er der kommet en ny frontloader der, som jeg lader være med at kalde den. Så det var også meget fedt. Og så en Lamborghini, som også har været der. Dem har jeg også set, den har jeg også set. Lizard. Der kommer nye lastbiler, det har jeg ikke engang set. Mega nice, nye lastbiler. Vi skal have den der, og den der bil. De er seje. Must have. Faktisk en ret fed truck, vi har fået der. De der to. De er rimelig fede. Nå. Man. Der er samme som før. Den er ny, den der. Den har jeg ikke set før. Det ser meget nice ud også. Og så er selvfølgelig kommet Mads og Ferguson, som jeg glæder mig også til at se. Og det er heller ikke det største udstyr, men de er faktisk, lad os se her. Og den er fin nok med hestekræfter. Det er rimelig fedt. Og så New Holland. Gammel New Holland. Love it. Nu holder, der kommer faktisk nogle rimelig fede ting, og den her store sprøjtemaskine der. Ponzi, den der, same har vi set, har vi også set før, eller nej, der kommer en større der, større version, ny. Der kommer nogle fede lastbiler faktisk, fede lastbiler, vil jeg hilse at sige, det er rimelig fedt. Hvad er der ellers kommet? Harvesters, lad os se her. Jo, der er jo selvfølgelig kommet den gamle KCIH her. Den gamle Case Ariel eller andet, det er seriøst fed, den glæder jeg mig til at se. Og så selvfølgelig er der bare New Holland og de gamle her, som vi normalt. Og så er selvfølgelig Mads Ferguson. Eller nej, ikke Mads Ferguson. Rustelmash. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Men de ser også mega nice ud. Dem glæder jeg mig også til at komme i gang med at bruge. Og det er nogle rimelig store meget-tasker faktisk. Og så er selvfølgelig Mads Ferguson, som jeg også glæder mig rigtig meget til. Så der er faktisk kommet nogle rimelig fede ting og equipment. Se, der er fucking meget. JCB, hvad har de lavet? Der er sådan nogle ting der. Ursus, hvad har de lavet? Der er sådan nogle tager. Jeg skal lige se Vakkenstad. Lad os se Vakkenstad. Hvor har vi Vakkenstad inde? Ja, det har overhovedet. Hvis det ikke er her, så bliver jeg faktisk... Joskim er der også. Yes! De har addet min yndlingsvogn. Jeg elsker den der. Det er bare den fedeste vogn, der nogensinde har lavet. Nå, det var da rimelig fedt. De har addet noget nice der. Har de ikke? De har ikke Vakkenstad. Hvorfor har de ikke det? Det skulle sgu et mega fedt mærke. Jo, der var der stadig, der er nå, der er heller ikke. Det er faktisk noget rimelig nice, der er kommet der.
synes, der bare kommer sådan nogle fede ting, jeg kan ikke, jeg ved det ikke, så, men i hvert fald, jeg glæder mig simpelthen så meget til, det kommer, så I skal sådan set bare være forberedt på, at jeg dør, når jeg ser det spil, fordi jeg bliver så happy, så, det bliver rigtig fedt, så, vi ser jo meget snart, at jeg har også set noget mere, at man faktisk også skal rykke rundt på ting, så det er fedt, og det her, det er deres Cold Creek, jeg har faktisk været inde og se det her billede før. Så det er noget amerikansk map-ups, det her. Og så er der den her. Den her, det er den her, jeg har mainly har tænkt mig at spille på til at starte med. Synes jeg, den ser mest spændende ud i hvert fald. Så, men det er sådan set det. Glæder mig til Farming 2017. Så vi ses meget snart. Der kommer nok en lille episode Farming 15 op. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Vi ses meget snart på Skopper selv. Og hej hej. Pretty fine.